Vi vil rejse os og høre evangeliet, sådan som evangelisten Johannes skriver det i sit 12. kapitel. 6 dage før påske kom Jesus til Betania, hvor Lazarus boede, han som Jesus havde oprejst fra de døde. Der holdt de et festmåltid for Jesus. Martha sørgede for maden, og Lazarus var en af dem, der sad til bord sammen med ham. Maria tog et pund ægte meget kostbar nardusolie og salvede Jesu fødder og tørrede dem med sit hår. Og huset fyldtes af duften fra den vellugtende olie. Judas Iskariot, en af Jesu disciple, han som skulle forråde ham, sagde da, hvorfor er denne olie ikke blevet solgt for 300 denar og givet til de fattige? Det sagde han ikke, fordi han brød sig om de fattige, men fordi han var en tyv. Han var nemlig den, der stod for pengekassen, og han stak noget til side af det, der blev lagt i den. Da sagde Jesus, lad hende være, så hun kan gemme den til den dag, jeg begraves. De fattige har I jo altid hos jer, men mig har I ikke altid. Den store skare jøder fik nu at vide, at Jesus var der, og de kom derud ikke alene på grund af ham, men også for at se Lazarus, som han havde oprejst fra de døde. Men ypperste præsterne besluttede også at slå Lazarus ihjel, for på grund af ham gik mange jøder hen og troede på Jesus. Næste dag hørte den store folkeskare, som var kommet til festen, at Jesus var på vej til Jerusalem. De tog da palmegrene og gik ham i møde, og de råbte Hosianna, velsignet være han, som kommer i Herrens navn, Israels konge. Jesus fik fat på et ungt æsel og satte sig på det, sådan som der skrevet, frygt ikke, Sions datter. Se, din konge kommer ridende på et æsels føl. Det forstod hans disciple ikke straks, men da Jesus var herliggjort, kom de i tanker om, at dette var skrevet om ham, og at det var det, man havde gjort ved ham. Amen. Palmesøndag, og vi træder ind i den stille uge, hvor vi igen gennemlever de allervigtigste begivenheder i hele verdenshistorien. Jesus rider ind i Jerusalem, men han har kurs mod Golgatas kors og imod sin opstandelse og sejren over døden. Før palmesøndag tager den stille uges voldsomme begivenheder et afsæt i Jesu opvækkelse af Lazarus. Han boede også i Betania. Som et præludium, der kaster sit lys ind i den dystre uges lidelse og død, varsler opvækkelsen af Lazarus Jesu egen opvækkelse fra de døde, Jesu egen opstandelse. Han siger disse utrolige ord, men vi tror dem alligevel. Jeg er opstandelsen og livet. Og det er ham, der siger disse ord, der går ind i Jerusalem palmesøndag med retning mod Golgata. Og de ord og det, der sker i Betania med Lazarus, afslører Jesu guddommelige magt. Han står ved Lazarus' grav, og han græder som et menneske over at have mistet Lazarus. Men med guddommelig magt, så siger han samtidig, Lazarus, kom herud! Og den døde står op af den mørke grav og kommer ud til livet. Sådan er Jesus, sandt menneske, men også sandt Gud. Han taler, som Gud taler, med Guds magt. Den, som tror på mig, skal leve, om han end dør. Ja, og det ord, det har adresse også til os, som sidder her i dag.
6 dage før påske kom Jesus igen til Betania. Indbyggerne i byen arrangerer en festmiddag for Jesus. Måske på grund af Lazarus. Han sad til bord sammen med Jesus her, og de er samlet i Simon den Spedalskes hus. Det kan vi læse hos Matthæus og Markus. Måske Jesus havde renset denne mand for hans sygdom. Nu har han været for en festmiddag for Jesus og hans disciple. Der er to personer, der står centralt i beretningen. Og det er Maria, og det er Judas Iskariot, Jesu disciple. Evangeliet her bemærker, eller Johannes evangelisten bemærker Judas, jamen det var ham, som skulle forråde sin mester, og han er altså til stede her ved festen. Og vi ser, at forholdet til Jesus er vidt forskelligt, når det gælder Maria og Judas. De står i kontrast til hinanden, disse to menneskers forhold til Jesus. Vi hører, at Maria medbringer en særdeles kostbar nardussalve. Og hun salver Jesu fødder. Ja, også hans hoved kan vi læse i parallelteksterne. Det var ikke en ukendt gestus, når man tog imod fornemme gæster, at man salvede dem med olie. Johannes pointerer især, at det var Jesu fødder, Maria salvede med olie. Og hun tørrede med sit hår, det bemærker han også. Og det generer hun sig ikke for herved offentligt at løse sit hår og tørre Jesu fødder. Bruge sit hår som et håndklæde. Måske er det hendes tårer, hun tørrer af først, før hun salver hans fødder med olie. Læser vi en parallel beretning i Lukas evangeliet, så er det en kvinde, som kommer til Jesus på samme måde, som vi læser her i dagens tekst. Og hun græder ved Jesu fødder og tørrer hans tårer. Hun var en prostitueret kvinde, men Jesus tilgiver hende fuldt og helt, og derfor kommer hun og græder og står ved Jesu fødder. Om det er den samme beretning, som vi har her, det er vanskeligt at afgøre, men jeg har det lidt på fornemmelsen. Nardusolien var meget kostbar. 300 denarer var den værd. Det skal svare til cirka en års løn for en almindelig dagarbejder. Så det er meget kostbart, det hun kommer med i sin krukke. Og hvor hun havde fået den fra, det ved vi ikke. Men Judas og også de øvrige disciple, som er med ham, jamen de bliver forarvet og råber op, hvad skal denne øselhed til for? Den kunne jo være solgt for 300 denarer, og pengene kunne være givet til de fattige. Ja, havde vi været til stede, så havde vi måske delt denne opfattelse med Judas og de andre. Evangelisten her, han bemærker jo, at Judas er en tyv, der stjæler af deres fælles kasse. Og kort tid efter, så går han til de ledende folk i Jerusalem og tilbyder at forråde Jesus for 30 sølvpenge. Det er muligvis kun en tiende del af, hvad salven er værd. Folkets ledere pyntede på at arrestere Jesus, men de tænkte, lad os vente til efter påskefesten, for der er så mange folk i byen. Men så får de altså uventet et tilbud fra Judas, og så slår de til 30 sølvpenge, og så kommer de med soldater til Getsemane og arresterer Jesus i påskenattens mørke timer. Judas har ingen forståelse af, hvem Jesus er og hvorfor han er kommet. Og det er i stærk modsætning til Maria.
hun giver udtryk for en dyb indlevelse i Jesus' situation. Jeg forestiller mig dem der ved festbordet. Maria, hun står ved Jesu fødder. Eller måske hun ligger på knæ, for man har nok ligget til bords ved et festmåltid. Det gjorde man i de tider, og vi ser dem ligge der. Jesus, Lazarus og flere Jesu disciple, og Simon, der var renset for sin spedalskhed. Maria står ved Jesu fødder, eller ligger hun på knæ måske, og hun ser op i Jesu ansigt. Sådan ser jeg det for mig. Og så ser hun, hvad ser hun? Hun ser skyggen fra Golgatas kors hvile på Jesus og på hans ansigt. Hvile tungt på ham. Og så fatter hun, hvorfor Jesus er kommet og hvem han er. Han havde jo også sagt det til sine disciple, og muligvis havde hun hørt det og forstået det. Og som hun ligger der på knæ ved Jesu fødder og ser ind i Jesu øjne, så er hun blevet overbevist om hans kærlighed. Hun ved, at han er rede til at sætte sit liv til for sine venner, og det gælder også Maria selv. Der står i evangeliet her, at Jesus elskede Maria og Martha og Lazarus. Det pointeres og understreges her i Johannes evangeliet. Maria hælder olien over Jesu fødder, men også over Jesu hoved, som om hun kroner en konge til tronbestigelse. Og det gør hun i virkeligheden også. I forhold til det offer, Jesus skulle bringe, er hendes offer imidlertid beskedent. Men for Maria er intet offer for stort, som svar på hans kærlighed til hende. Og Jesus tager imod hendes offer, hendes gave, og han forstår, at hendes handling er ud af oprigtig kærlighed til ham. Duften af den fine nardusolie spreder sig i hele huset. Men for Jesus er det ikke en øslen med en dyr olie. Han fortolker Marias handling som en forberedelse til begravelsen af hans gennemborede legeme nogle få dage senere. Jesus reagerer mod Judas og de øvrige. Lad hende være i fred. Hvorfor volder I hende besvær? Hvad hun har gjort, hvad har hun gjort imod mig? Og det er en god gerning. Sandt nok, de fattige, de skal også have en gave. Men dem har I jo altid hos jer. Almisse, en gave til de fattige, hørte til almindelig, sand gudsfrygt. Men det vigtigste i al sand gudsfrygt, det er kærligheden til Gud. Og det er den kærlighed, som Maria giver udtryk for over for Jesus. Hun viser en spontan kærlighed, ja, jeg vil sige tilbedelse af Jesus. Og en sådan kærlighed kan nok forekomme en værslig tankegang som dårskab. Men den er kærlighed til Gud. Der findes altså en øselhed, som Gud ser på med glæde. I den værslige målestok, som Judas repræsenterer, og han regner i kroner og øre, ja, der var det dårskab. Men al kærlighed til Gud er i virkeligheden dårskab for en værslig økonomisk tankegang. Maria har valgt den gode del, pladsen ved Jesu fødder, og den skal aldrig tages fra hende. Vi
vi kan minde os selv om Jesu ord, hvor han faktisk taler om dommedagen. Og der siger han til sine disciple, til dig og mig, alt hvad I har gjort mod en af disse mine mindste brødre eller søstre, alt det har I gjort imod mig. Det kan vi godt tænke over. Næste dag rider Jesus ind i Jerusalem. Folket tager imod ham med palmegrene og hyldestråb. Hosianna, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Israels konge. Der kommer han ensom ridende, uden bodyguards, uden våben. Profetien opfyldes. Se, din konge Sion kommer til dig, ridende på et æsels føl. Nogle få dage senere går kongen, efter at folket har råbt, korsfest, korsfest, så går kongen ud af Jerusalem med et kors på sin ryg og med en tornekrone på sit hoved. Kongen er ophøjet til sin trone her i Jerusalem. Når nogen skal møde Danmarks dronning, ja, så må man indkaldes til audiens. Så må man komme til hende. Men her ser du, at evangeliet i dag siger, se, din konge kommer til dig. Og Matthæus og Markus føjer til, han kommer sagtmodig. Det vil ikke sige, at han kommer modløs. Han kommer med et stille, sagte mod. Og det vil sige, at han er ydmyg, så han tager imod den uretfærdige behandling, som han bliver til del på Golgata. Han tåler den situation. Han kæmper ikke for sin ret, men han overgiver sin sag til sin far i himlen, fuldt og helt. Hosianna, det er dels en hilsen, men det er også en bøn. Det er i virkeligheden et råb om hjælp. Hjælp, Herre. Frels, Herre. Og det er dybest set det, som folket hilser Jesus med i Jerusalem. Men de forstår ikke situationen. De forstår ikke, hvorfor Jesus kommer. Han er Israels konge. Og nu kommer han altså for at frelse sit folk fra deres synder. Du skal give ham navnet Jesus. Og det betyder frelser. For han skal frelse sit folk fra deres synder. Det var det, Gud havde sagt ved Gabriel til Josef, da Jesus blev født. Han skal frelse sit folk fra deres synder. Og det har stået som en overskrift over hele Jesu liv. Og nu fuldendes denne frelse her i påsken, hvor Jesus dør og opstår. Og det er også et budskab til dig og til mig. Jesus er kommet. Hvorfor? Jo, for at sone din og min synd, ja hele verdens synd, med sit hellige blod. Der var en, der talte, som jeg talte med for en del år tilbage, vedkommende sagde, det går så ringe med mig som kristen. Min bøn, min andagt. Og det står så sløjt til med mig som kristen. Mon jeg når målet? Ja, og hvad kunne jeg sige? Jeg siger, tror du, at det var nok det, som Jesus gjorde for dig, da han døde på korset? Tror du, at det var nok? Jo, det er nok. Og det skal du regne med. Det er nok det, som Jesus gjorde. Han, som var Gud lig, han gav afkald på alt og blev mennesker lig. Han sagde farvel til sin fars himmel og tog en tjeners skikkelse på
Og han ydmygede sig selv indtil døden på et kors. Og derfor har Gud højt ophøjet ham og givet ham navnet over alle navne, for at det er Jesu navn værd, enhver skal bøje sit. For hver knæ skal bøje sig i Jesu navn, i himlen, på jorden eller under jorden. Navnet over alle navne, det vil sige, at Jesus har fået magt og myndigheder over alt og alle. Og det skal vise sig, når han kommer i sin genkomst. Han er kongen, som kommer til os i sit ord i dag og ved sin ånd. Se det. Løft dit blik. Se din konge. Han kommer til dig. Han kender dig. Han kender din situation. Han kender dine nederlag. Han kender din mangelfulde bøn og andagt. Han kender din synd, din smerte, din sorg, din glæde, dit savn. Men han vil ind hos dig med sin velsignelse, med sin frelse. Han vil give dig tilgivelse og håb og skabe fred i dit urolige hjerte. Se, han kommer. Lad os møde ham med et hosianna, Herre frels. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Lad os fejre påske i den navn. Jesu mageløse navn, som vi sang om. Navnet over alle navne. Han er her ved sit ord og sin ånd. Lad os være med i lovprisningen. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du, som var og er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og vi takker dig for, Herre Jesus, at vi i dit navn må bede. Bede for vort land, for vores dronning og hele hendes hus, og for vores regering og folketing, og alle i høje stillinger. Vi beder om, at du leder vort folk på en sådan måde, at de, som har magten, handler til gavn for os alle. Og så beder vi også for de forfulgte kristne ude i verden, som vi hører lidt om. Bed om, at du vil være hos dem med din hjælp og din trøst og din styrke i deres fængsel, i deres forfølgelse. Så vil vi også bede for menighederne i Etiopien i Konso. Bede dig for Gesper Hanu og hans kone Berhane. Og vi beder for evangelisterne og præsterne og for menighederne, for børnene, de unge. Herre, din gode ånd må være over dem og velsigne dem. Og vi beder lige sådan for menigheden i Bulgarien, Bansko, at du vil være nær hos dem. Og for missionærerne i Peru, Samuel og Katrin, send flere arbejdere ud til din høst. Så vil vi takke dig for Israels land og folk, og vi vil bede for Israel, for folket, for Knesset og regeringen, for alle, som har ansvar i Israels folk. Send nådens og bøndens ånd over dem, så de vender sig til dig og velsign de messianske troende og de kristne danske, som arbejder i Israel. Vi beder dig også for Bibelskolen i Galilea, på Ria, for LMH i Hillerød og for Børkop Bibelskole. Vi beder også for de kristne friskoler, Johannesskolen og Alme friskole, og alle de andre, også efterskolerne. Mød børn og de unge med dit ord, så de kommer til at følge dig.
Så beder vi også for Nordsjællands Valgmenighed, for alle, som er knyttet hertil. Vi beder om, at evangeliets lys må skinne her, og også skinne ud fra dette hus for hele sognet. Vi beder for dem, der er syge og skrøbelige her iblandt os. Vær deres glæde og styrke dag for dag. Tag dig af de unge og børnene, og alle, som lytter over internettet også. Tak, at vi må lægge alle disse ting frem i bøn, og vide, at du hører os i Jesu dyrebare navn. Amen. Lad os rejse os og tage imod Herrens velsignelse. Herren, vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund, være med jer alle. Amen.